Det her er Klienthistorie 12. Tine og madregler på McDonald's at være tryg i det utrygge og at gerne måtte være til. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerte, kost og sundhed på en nuanceret måde uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jacob Bermann fra MaxaDK, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til, Tine. Tak. Og også til dig, Celine. Tak. Fordi vi er jo tre i studiet her. I intro take 2, efter jeg var lige ved at dø af <laughs> sådan et hosteanfald lige før, som vi vil skåne jer for, kære lyttere. Men grund til, at vi er tre, det er jo, fordi det er en klienthistorie, og eftersom det ikke er mig og Tine, som har arbejdet sammen, men det er med Celine, så giver det selvfølgelig mening, at Celine er med til at fortælle lidt mere om Trænerperspektivet, kan vi sige, selvom det vi jo egentlig er mest interesseret i at høre, det er jo selvfølgelig din oplevelse, både før forløbet, men selvfølgelig også under forløbet. Men inden vi kaster os over det, så er rammen for klienthistorierne jo helt generelt, at det skal være inspiration, noget man kan relatere til at kende måske fra sin egen historie. Det er ikke ment som en opskrift på, hvad man skal gøre, det er heller ikke ment som et eller andet perfekt, vi gerne vil fremhæve som noget ekstraordinært, vi har gjort. Det er simpelthen bare ment som inspiration, fordi meget af det, vi deler på sociale medier, jo er sådan semikædeligt videnskabeligt funderet, lidt mere umenneskeligt, hvis man kan sige det sådan, så har klienthistorien jo et meget mere menneskeligt perspektiv. Men inden vi kaster os over selve historien, kunne du lige ikke fortælle lidt om dig selv, og så altså, bagefter hører vi lidt om dig, Tine. Jo, lad os gøre det. Jamen, jeg hedder Celine, og jeg arbejder jo som personlig træner og vanecoach i Maxa, øh, hvor jeg primært har klienter, der gerne vil øh, arbejde med deres forhold til mad, krop og træning, øh, gerne vil opnå et vægttab, eller gerne vil blive mere selvsikker i træningslokalet, øh, primært med kvinder. Og Tine, hun er nok sådan, mere eller mindre den ret typiske klient for mig, så jeg synes, det var meget interessant at få hende i studiet og lade hende fortælle lidt om, hvordan... Det har været at være i forløb, og hvor hun er henne i dag. Det giver da god mening. <laughs> Det synes jeg også. Yeah. <laughs> ja. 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 Vil du fortælle lidt om dig selv, Tine? Det vil jeg. jeg. hedder Tine. Jeg er 30 og bor i København, og til daglig er jeg administrativ koordinator. Øhm, og øh, så er jeg sådan en kreativ type, øhm, der kan godt kan lide alt muligt nakleri og sådan noget. Og så har jeg jo været klient hos Celine siden maj, juni. Ja. 2021? 21, ja. Mm. ja. Så cirka halvandet år i forhold til, at vi optager nu her i ja, det er 22. Ja. Ish. Mm. Mm. Ja. Og lidt mere? Jamen, øh... Jamen hvad vil I vide? <laughs> Du har en meget fin Instagram-konto, der hedder Hæklemosteren. Ja, det har jeg. Hvor du viser alle dine flotte kreationer ja, med ja. Hækling. Ja. Som jeg jo mange gange har kaldt Strik, hvor jeg har fået en ja, ret Men det er ikke, ikke, ikke Strik. <laughs> Nej, det er Hækling. Det, det er meget vigtigt. Det ved man, hvis man begår sig i den verden. Det er ja. meget vigtigt, om det er Strik ja. eller Hækling. Ja. ja, det er rigtigt. Det bruger jeg meget tid øh, på. Og så har jeg jo en rigtig sød nyhed, som jeg også bruger rigtig meget tid på. Jeg elsker at være moster Det er Hæklemosteren. <laughs> Hæklemosteren, det giver ja. mening. Ja. Var det også på Instagram, at du fandt Celine? Æh, nej, det var faktisk øh, via denne her podcast, det var en øh, kollega, der sendte afsnittet om øh, Josefine mm. til mig, som jeg så hørte, og hørte igen, og hørte igen, <laughs> jeg tror jeg nåede at høre det en 5-7 gange eller sådan noget, øh, før jeg så tog kontakt til jer, mm. Tænkt. der var et eller andet i mig der, der sådan, jeg fik sådan en, øh, uden at, at kende Celine, sådan en følelse af, at hun... Hun, hun kunne et eller andet, øh, som jeg tænkte kunne hjælpe mig. Så jeg, jeg følte sådan ret hurtigt en connection, <laughs> uden at vi egentlig kendte hinanden. Men altså noget i Josefines historie, eller de ting, som blev fortalt i podcasten, du kunne genkende? Ja, meget. Der var rigtig meget af det, som, som føltes genkendt. Der var også noget af det, som, som ikke var. Men, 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 men der var mange ting, og sådan særligt i, i samarbejdet omkring Jeg kan huske, at, at hun snakkede noget om det med... med med at hun, hun var ikke bange for at, at dø, men hun var bange for at, at komme til skade. Mm. <laughs> øhm, og du lærte hende at slå en koldbøtte og sådan nogle, sådan nogle ting, som man måske udefra tænker, at det virker lidt ondt. Men det kunne jeg spejle mig helt vildt meget i, at det der med at, at, at være lidt bange for at, at bruge sin krop. Mm. Øhm, at det har jeg også været i, i mange år kvar, dens øh, størrelse og vægt og sådan noget. At, at der tænkte jeg, det, det, det lyder ret interessant, at... Øh, det virkede, som om Celine kunne skubbe lidt til det. Der mm. ja. Dejligt at høre. Og ja. lidt som jeg sagde i introen, jo i virkeligheden målet med <coughs> klienthistorierne, at ja. der er noget, man kan genkende. Ja. Mm. Ja. Kan du se nogle overlap imellem med Josefine og Tine? Mm. Altså jeg tror jo, at jeg ret tidligt i meget Tines forløb var ret sikker på, at det nok skulle blive et godt forløb fordi jeg kunne mærke på forhånd, at vi havde en ret god alliance, og der var ret god kemi, og at vi snakkede lidt det samme sprog. Og det tror jeg jo lidt det samme med Josefine, at der var også bare en eller anden form for relation, som øhm, faciliterede i godt forløb. Mm. Øhm, og jeg sagde jo også ret tidligt til Tine i forløbet, at jeg synes, vi skal lave en podcast, mm. øh, fordi at de snakke, vi havde, og øhm, nogle af de emner, der kom op. Det synes jeg var meget øh, interessant, og jeg har lært meget af det også selv. Og jeg tror, at mange vil kunne genkende sig selv i nogle af de perspektiver, som Tine hun har. Øh, og det samme med Josefine også. Så det, jeg tror, og det er jo en pointe i sig selv, jo også at, at de her podcast behøver ikke at handle om, at man skal have tabt sig 100 kilo eller have løftet 300 kilo i dødløft. De handler jo netop om, at der er nogle øh, læringer, eller pointer, eller emner, som kan være inspirerende for andre at høre, så er det jo det, som i virkeligheden er målet med podcasten. Og trods med emner, så var det også altså noget med vægttab, noget at få noget mad og ro, få noget tillid til kroppen igen. Det har nok også været gennemgående for, for begge egentlig. Mm. Giver mm. Uden at det jo er ment som, at vi skal sidde og sammenligne med folk på <laughs> den måde, så er det jo mere, nogle gange kan der jo være nogle karaktertræk. Jeg har jo nogle gange tænkt på, at med mange af de smertepatienter, jeg har at øh, især når folk har længerevarende smerter, så er det som om, der er en eller anden øh, gennemgående tematik omkring at være meget perfektionistisk og pligtopfyldende og sætte andre eller sit arbejde før sig selv, at have svært ved at prioritere mm. sig selv osv. Det er jo ikke fordi, alle med smerter har det som tema i deres liv, men det er jo på en eller anden måde i hvert fald et eller andet form for mønster, jeg synes, jeg kan kan se. Og det er selvfølgelig også et bias i sig selv, kan man mm. sige. Men øh, skulle vi prøve at øh, spole tiden lidt tilbage og zoome en lille smule ud fra, hvor vi endte lige nu, da vi gik af Instagram og podcastens vej, ja. men mere af at spille bolden over til dig og ligesom måske sige, hvad går forud for, at du opsøgte Celine, altså ud over podcasten, men for din proces, rejse, hvad vi nu engang skal kalde det? Jamen, altså, jeg har jo sådan set, siden jeg var 8-9 år, døjet med det her med mad og krop og sådan noget, og startede jo faktisk med at og bevæge mig lidt ned mod øh, sådan anoreksiens vej, at jeg ville ikke spise og sådan nogle ting. Øh, og det blev der så taget hånd om. Det kan man jo så diskutere, hvor hensigtsmæssigt der er blevet taget hånd om det, men det gjorde der. Og det gjorde så, at jeg som 12-13-årig bevægede mig lidt over i den anden. Boldgader begyndte at spise rigtig meget. Øh, begyndte at spise i skjul, og, øh, og begyndte at lave en masse mønstre omkring mad og, og så videre. Øh, og der... Øh, der har de voksne omkring mig jo, jo taget den øh, kasket på, der hedder, at altså, så, så skal man jo på diæt, og man skal dyrke noget motion. Øh, så det har jeg jo gjort i rigtig mange år, og det har kørt op og ned med forskellige diæter og kostplaner og hele det show der. Øh, og kørte det egentlig helt op til faktisk lige før, at jeg så kontakter øh, Celine, der har jeg set. Øh, program på, på tv2 øh, med Nadja og de 170 kilo, øh, hvor det er første gang, jeg hører ordet BD og overspisninger og hele det her. Og jeg tror ikke, der er noget i mig der, der sådan med det samme siger, det er mig. Men inden bagved er der et eller andet, jeg sådan kan spejle mig i i, i underbevidstheden. Øh, og jeg tænker slet ikke, at, at jeg har en spiseforstyrrelse lige der, men der er alligevel noget, hvor jeg godt kan kende mig selv i det. Øhm, og så tilfældigt sender mine kollegaer så <laughs> det her afsnit med Josefine. Og så så er det som om der er et eller andet, der går op i en, i en højere enhed der at, at øhm, der er noget andet end kostplaner og diæter og sådan noget som der bliver taget fat i der som jeg måske kunne bruge for nu har jeg de sidste mange år øh, prøvet forskellige ting men inden for samme ramme. Ja. Øhm. Jeg ja, så sådan stort set i rundetal 20 års erfaring. Ja. Mm. Som ja. når man er 30, jo er. Ja, en stor procentdel. Det er af ret, liv. ret meget øh, ja, tid, jeg har brugt på det. Øh. Hvor bevidst om det var du, da du startede, at, at langt de og restriktioner og sådan, ting, du måtte spise og ikke måtte spise, at det måske ikke var en del af løsningen, men mere en del af problemet eller udfordringen? Æh, ikke rigtigt. Overhovedet, faktisk. Øhm, det har jo altid været, når, når jeg har prøvet en, en diæt eller en livsstilsændring, at øh, hvis ikke det lykkedes, så, så er det mig, der er problemet. Altså det, det er mig, der ikke har ryggrad, det er mig, der ikke øh, kan, kan leve efter det her, og det kan jeg jo se omkring mig, og det er der mange, der kan, så, altså, så den pilen peger kun et sted hen. Øhm, og så, sådan, sådan har det været altid indtil at... at at vi begyndte at snakke om, at det kunne også være, at der var nogle andre ting, der, der spillede ind, og det egentlig ikke mm. kun var mig, eller at, mm. at det egentlig overhovedet var mig, der, mm. der var problemet. Ikke? Mm. At der var, der var noget i mindsetet, der skulle ændres i stedet for. Mm. Ja. Kan du huske sådan vores første session? Ja. <laughs> kan du prøve at forklare lidt om den? Altså, øh, ja. Altså, jeg kan huske allerede, da jeg bare skulle ringe til dig, Øh, altså jeg kan huske hvor jeg var Altså <laughs> det er sådan helt øh, Ja øh, Ja sådan en hel øh, begivenhed Nærmest <laughs> at skulle, skulle ringe Og snakke med dig øh, Og første gang jeg mødte op der satte jeg mig øh, Inde i Vester Bronx ved et af højbordene Og sad og ventede Og, og tænkte oh, Jeg kan stadig nå at bakke ud Jeg kan stadig <laughs> nå at løbe ud af døren øh, Og lige så snart du kom hen til mig Og, og, og præsenterede dig Og og sagde hej, så stortugede jeg. Altså, jeg brød sammen fuldstændig. Øhm, og blev taget ind i baglokalet, skulle jeg til at sige. Øhm, ja, men, vi har, vi har et behandlingsrum ja. <laughs> nede, i, nede i hvor vi har samtaler. Ja. Og jeg tænkte, det var måske et meget godt tidspunkt ja, at, det at <laughs> ja, det var jeg Ja, det var... det, der gik igennem dig? Jamen, jeg tror bare, at øhm, altså, jeg, havde, jeg havde prøvet så mange ting og jeg havde lidt og det tror jeg også vi snakkede om øhm, at det, det føltes lidt som om at altså nu er det nu hvis ikke det her lykkedes så må jeg bare affinde mig med situationen som den er og med den krop jeg har og, og altså, så, så må det bare være det var lidt sådan en sidste chance. Ja, så kan jeg lige så godt bare blive ved som jeg gør nu. Altså ja. ikke flere diæter, ikke flere noget som bare leve med det som det er. Så jeg tror lidt, det var det, der sådan kulminerede i det der øjeblik, at nu, nu, er det nu, nu er det nu, jeg skal ind og fortælle alt det her, for jeg vidste jo godt, hvis jeg, skulle, hvis jeg skulle gøre noget, eller hvis jeg skulle have et andet resultat, så var jeg nødt til at gøre noget andet. Og det, og det var nu. Mm. Det var nu, jeg skulle lægge alle kort på, bordene, og det, på bordet, og det tror jeg bare, mm. det var en stor ting. Men der er, er da også meget på spil, når ja. det er rammen ja. Eller den forståelse, man skal have for, hvor meget der egentlig er... Ja gået forud for det, så det ja. forstår man jo godt, hvorfor det betyder ja, så meget. Mm. Ja. Det var jo de der 20 år, som Jamen, det det. lige pludselig mm. skulle, uh, skulle på bordet, ikke? Og, mm. og samtidig med at bede, bede om hjælp. Mm. For det har jeg heller ikke på samme måde gjort før. Altså, jeg har jo fulgt nogle diæter, og fulgt nogle på Instagram, og sådan nogle ting. Men det der med at sætte sig over for et menneske, og kigge det i øjnene, og sige, jeg vil gerne have, du hjælper mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det, er sådan, det var ret voldsomt på en eller anden måde mm, mm. og lige pludselig gøre det ikke? Mm. Ja. kan du så huske nogle af de første ting vi snakkede om i måske ikke bare den første session men sådan nogle af de første sessioner øh, altså det, jeg må indrømme noget af det er lidt sløret fordi det var sådan det var meget øh, følelse altså jeg, jeg føler jo at de første par gange har jeg bare siddet og <laughs> Det, øhm, det føler jeg også. Ja, <laughs> jeg tænkte <det> nok. <laughs> jeg har også tuet meget. Det, det, jeg ligger mig flat ned. Jeg har tuet meget. Jeg er også meget følemenneske, men... Øhm, det er jo fordi, man snakker om nogle sårbare ting. Ja. Som kommer meget tæt på. Ja. Og og vi vigtige kom, ting. Ja, og vi kom mm. ret hurtigt ind, synes jeg. Sådan, mm. hvor det kan gøre lidt næs. Mm. Øhm, fordi der er noget på spil. Fordi der er noget på spil. Og fordi det er noget, øh, øh, man har gået med alene. Altså, det er jo... Det er jo Ja, der er, jo, der er jo ikke nogen, der har vidst særlig meget om, hvordan jeg egentlig havde Det er jo begyndt at åbne op for nu, over mm. for min familie og venner og sådan noget. Men, men det er jo faktisk ofte dig, der har hørt det første gang, det er kommet mm. ud af min mund. Og mm. det er også sådan. Ja, ja så et af måske at sige det til mig men noget andet måske også at blive bevidst om det selv, ja. og egentlig sætte ord på nogle tanker og følelser, som man har gået og, og gemt lidt for sig selv, fordi ja. det måske er skamfuldt eller ja. et, et tabu. Ikke? Jo. Jeg eller ikke har kendt til den dynamik, før den, mm. den så på et tidspunkt ligesom viser sig. Mm. Og så er det jo øh, både hårdt og svært at, ja. mm. at, at få sat ord på det, og det nogle gange høre sig selv sige noget, man næsten ikke engang kunne forestille sig, mm. kan være ens eget liv. Ja. Mm. Jeg kommer også lidt til at tænke på den der analogi, man nogle gange bruger med en volleyball i svømmehallen. Altså man kan godt trykke den ned under vandet, og man kan også godt holde den under vandet i et stykke tid. Men på et eller andet tidspunkt, så smutter den der volleyball altså højt op i luften. Ja. Altså lidt som om, nu har det i mange år været ubevidst trykt ned, og nu kommer det altså bare for, for fuld fart. Ikke? Ja. Men det, det, det tror jeg helt klart har været, har været en ting i det. Men, men der har jeg jo også så hurtigt følt mig tryg ved Selina og følt at jeg blev, blev mødt godt i det. Altså det er jo også det der med, at man går med en masse ting, som man synes er... Øh, mærkelig øh, adfærd og man tænker, der er ingen andre i verden der gør det her jo altså, så, så hvis jeg siger det højt, så bliver jeg jo kun mødt med, med fordømmelse og jeg bør føle skam og sådan noget og det fandt jeg jo ret hurtigt ud af at det, det blev jeg ikke her øh, og det, det gjorde det jo meget nemmere at kunne, kunne komme ud, så jeg føler også det gik ret hurtigt med at vi sådan fik tingene på bordet. Der, der var nok nogle ting jeg lige gemte sådan, til session 3 og 4 mm. og sådan, men, men jeg føler der inden for et par måneder så så var jeg sådan tryg nok i til at, at, at jeg havde ikke den der med. Åh, oh, nu skal jeg hen og sige det her. Tør jeg overhovedet det og det, mm. gik, det gik det ret hurtigt. Nu mm. jeg, jeg har lyst til at stille Celine et spørgsmål. Mm. Nu lyder det som om Tine lidt sådan også ligger op til at man kan have en forestilling om at man er den eneste i hele verden mm. som gør en eller anden bestemt ting. Er det særlig mange ting, Tine har sagt, som du aldrig nogensinde har hørt fra nogen som helst anden klient? Øhm, der er faktisk én ting. Klop, som det er jeg... ikke fordi, det behøver at være med men samme ligesom nej, nej, sige... altså, Jeg har hørt rigtig mange af Tines historier før, øhm, så selvfølgelig formet ind i det liv, der nu engang fortæller ja, det. Øhm, men der er faktisk én ting, som Tine har været den, den eneste, der har fortalt mig om, øhm, som jeg har lært rigtig meget om. Jeg tror måske selv, du gerne vil fortælle det, Tine. Øhm, noget med McDonald's? Åh oh, ja. Yeah. <laughs> Yeah. For det kan jeg huske, at du sagde det, så var jeg sådan, Ej, hvor er det spændende. Yeah. Det vil jeg gerne høre mere om. Jeg vil bare lige få <laughs> understrege og så hører vi mere om McDonald's-historien. <laughs> Prøver bare lige at være sikker på, at lytterne får den rigtige forståelse af det, der var min intention med spørgsmålet, yeah. som jo er største delen af alt, hvad du har fortalt, Celine, gætter jeg på, har Celine hørt rigtig mange gange fra alle mulige andre klienter. Mm. Fordi det er helt normale oplevelser, men som man selv kan stå med at føle, det er helt tosset. Det er der mm. ingen, der nogensinde har tænkt eller følt eller gjort. Yeah. Mm. Er det nogenlunde rigtigt forstået? 100% rigtigt. Godt. Og så nogle af tingene har jeg også prøvet på i en krop selv. Mm. Så, jeg har o, så jeg har jo også nogle sådan personlige erfaringer okay. med det. Øhm, og det gør måske også, at man er lidt bedre rustet til at kunne se det mm. på situationen med lidt mildere øjne. Mm. Fordi man godt, eller fordi jeg godt har haft en sådan idé om, hvordan det er at være i sine sko. Ja, hvordan det, det føles. Ja. Jeg plejer nogle gange at sige til klienter, at du kommer til at få rigtig svært ved at overraske mig. <laughs> altså fordi at... De fleste af de ting selv når vi synes det er det mest skøre, man overhovedet kan forestille sig eller skamfuld, er noget rigtig mange andre mennesker har prøvet. Og det betyder jo ikke ikke føle skamfuldt, men det betyder jo at vi i hvert fald godt kan møde det på en anden måde med mere forståelse og ro end vi måske i hvert fald i første omgang selv oplever. Mm. Og så tror jeg at vi skal på McDonald's. Ja, det er noget klip Hvis jeg, hvis jeg lige må tilføje noget <laughs> ja, <måske> inden <laughs> fordi at, at nu har jeg jo også vi har jo også arbejdet med det der med hvad hvad, altså, hvad er det man udsætter sig selv for på Instagram for eksempel. Hvor jeg er jo også begyndte at følge nogle helt andre mennesker, end jeg gjorde før. Så jeg mm. følger jo folk, som har det ligesom mig, eller ser ud ligesom mig. Og det har jo også ændret mit billede i, at jeg ikke er så alene. Jeg har bare ikke vidst, at, mm. at, at det fandtes derude. Øhm, og, og det gør jo også, at jeg kender nogen, som, som har det ligesom mig nu. Og jeg plejer nemlig også at sige til dem nu, at altså, enten har jeg gjort det samme, eller også har jeg gjort noget lignende, eller også har jeg overvejet at gøre det <laughs> i forhold til mad og sådan. Ja. Så, så jeg plejer også at sige til folk nu, som kan spejle sig i mig, og jeg spejler mm. mig i dem, at du, du kan heller ikke overraske mig nu. Altså, ja, sig det højt, fordi det, det bliver ikke mødt med, med fordømmelse eller, mm. eller noget. Nu, nu, skal, nu skal vi, vi på McDonald's. McDonald's. Ja, ja. men øhm, øh, jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte, men mm. det er... Øh, i min øh, spiseforstyrrelse. Det var noget der gik op for mig i løbet af, af vores forløb. Jeg har simpelthen ikke vidst at jeg gjorde det op til, men har gjort det i mange år. Øh, at McDonalds har været sådan en, øh, en ting for mig som, som i min spiseforstyrrelse sådan en, en en coping ting som jeg jeg gik over til øh, når det var virkelig svært. Og det er et helt ritual øh, for mig eller var, kan jeg sige nu, fordi det er det ikke så meget mere, øh, men at, at alt skulle simpelthen øh, lægges op på en bestemt måde, det skulle spises i en bestemt rækkefølge, det skulle, øh, det skulle bare gøres på en bestemt måde, og hvis ikke jeg kunne følge det helt præcist, så var det forkert. Mm. Øh, og var højst sandsynligt nødt til at gøres om dagen efter. Så det der med at have sådan en, en et, et helt ritual, som man slet ikke har lagt mærke til i, ja, 20 år måske. Altså, jeg har jo bestilt det samme de 20 år, uden at, uden at tænke over det. Gjort nøjagtigt det samme. Og det er faktisk først i forløbet, at det går op for mig, at det overhovedet er en, en ting. Ikke? Det er ret øh, vildt at opdage om sig selv og have sådan nogle mønstre. Og det er jo det er ikke kun McDonalds, nu er det bare fordi, det er et ret godt eksempel. Mm. Øh, men sådan generelt med mad, at, at ting skulle gøres på en bestemt måde. Hvis ikke, så, oh, så var det ikke det var ikke godt nok. Og så, så gav det en form for uro? Ja, det gav uro, og det, altså for eksempel med McDonald's, hvis jeg havde bestilt det hjem og lagde det op på tallerkenen, det skulle, hvis nu pomfritterne ikke var med, så, så var jeg nødt til at finde på nogle andre måder, altså at jeg kunne lave dem selv, for eksempel, men så når det andet at blive koldt, altså der var sådan flere ting, og, og hvis ikke hvis ikke det kunne følges helt, så, så højst sandsynligt ville jeg gøre det igen dagen efter, for at jeg kunne fuldføre. Mm. Øhm, det ritual, som jeg nu havde sat op, selvom at jeg havde fået min McDonald's og sådan noget. Hvad tror du sådan, det gav dig, at have den der bestemte måde, du skulle spise måltid på? Men det, det er jo, altså, det er jo kontrol i kontroltab. Fordi jeg kan ikke styre det. Altså, jeg, jeg, jeg har ikke kontrol over, øh, at jeg er nødt til at gøre det, men jeg har kontrol i situationen over, at jeg gør det, og hvordan jeg gør det. Mm. Og det er jo det, der er så, altså, fuldstændig modstridende inde i en, at, at man, man føler, at man er fuldstændig ude af, altså uden for kontrol. Man kan, man kan ikke styre det, og så alligevel føler man sig så meget i kontrol, mm. når man gør det. Mm. Kan du huske, hvordan vi greb det an, da vi begyndte at kigge på det der med måltidsmønstrene og, og måden, man går til dem på? Ja, altså jeg skulle, jeg skulle være meget mere i det. Altså det. Det er jo så også det, at, at så har jeg jo ofte set fjernsyn imens, eller for at distrahere mig selv. Hvad det egentlig var jeg var i gang med Fordi så bliver det meget konfronterende Lige pludselig ikke? Hvis man skal sidde sådan og, og kigge på mm. hvad man gør øhm, så, så, så det skulle jeg mm. <laughs> Være mere til stede i det øhm, Og øh, jeg skulle også Bytte nogle ting ud Jeg ja, øh, vi prøvede at lave øh, sådan lidt løbende. uorden ja prøv, i ja prøv at bestille noget andet End lige, end lige det jeg plejer øh, Og det var Altså det lyder syret når jeg siger det nu Men det er simpelthen så angstprovokerende at, at udskiftning af en burger i en altså bestilling kan give så meget sved på panden. Mm. Altså, det, Men det kunne jo godt være en måde at få indblik i, hvad det har givet dig. Altså ja. ro og tryghed og ja. kontrol i ja. et eller andet omfang. Altså når det omvendte er tilfældet. Ja. Ja. Kan du nogle af de gange, hvor du har skulle bestille McDonald's og så bestille noget andet? Altså, hvor mange gange gjorde du det, før det begyndte at blive mindre utrygt at gøre det på en anden måde? Øh, jamen, altså, jeg nåede jo faktisk ikke at gøre det så mange gange, fordi jeg har ikke det ritual mere. Øhm, jeg tror, at alene det at blive bevidst om, det mm. gjorde ret meget. Mm. Øh, og det har det gjort i det hele taget, ikke kun med det, men generelt mine mønstre omkring mad og sådan noget. Øh, så jeg tror måske, jeg har nået at gøre det to, Men det to, tre gange eller sådan noget. Jeg tror nemlig, vi snakkede om det, og så, øh, så kom du tilbage ugen efter, og så var det, så var det ligesom gået godt. Ja. så, var det, så var det ligesom ja. så var det overstået. Ja. Og hvor, hvor og, hyppigt ville det tidligere have været? For, øh, forstår, om sådan. det, det er jo meget svingende. Altså, ja. så det kunne sagtens være... Øh, øh, på 14 dage, at så gjorde jeg det fire gange, og så, og så gjorde jeg det ikke i en måned. Ja, okay. Æm, så det, det er jo meget øh, ja, bestemt af sådan, øh, følelser og humør og Klokken. alt det der. Æm, So, yeah. Og det er jo ikke for at sige, at det altid går så i guds let, lidt, mm. men jeg tror, at det, der har været meget sådan, karakteristisk for Tine, det er jo, at du har tur til tage udfordringerne op egentlig, mm. og gå ind i det, der har været ubehageligt, så når vi har snakket om ting nede i træningscenteret så har du været ret god til at sådan kunne være medreflekterende omkring det, og ligesom danne dig en eller anden idé om, hvordan det måtte ske, måtte være at være i situationen, og så har du du prøvet det af jo. Mm. Yeah. Så det der med at prøve nye ting i praksis og få nogle nye erfaringer, det gør bare, at der kommer sådan lidt anden fremdrift i forløbet. Så ture og kaste sig ud i det, som virker ubehageligt og ud af comfort zone, det er jo ja. det, der er med til at udvide den langsomt mm -hmm. og komme, komme et nyt sted hen, ikke? Ja. Jeg tror, jeg har prøvet at være meget bevidst om lige at træde ud af sådan egen krop en gang imellem. Mm. Og, og prøve bare at se det som et, et, et forløb, som man. Øh, skulle igennem, og som, altså, at jeg var nødt til at være i det, for igen, hvis jeg ville noget andet, end jeg havde gjort førhen, så var jeg også nødt til at gøre noget andet. Mm. Og, og jeg vidste jo, at, at jeg havde dig, <laughs> og kunne, øh, kunne, kunne tage det med næste gang, vi så skulle ses. Altså, i starten sås vi jo ret, ret tit. Mm. To øhm, gange om ugen. Yeah, ja, så der var det sådan forholdsvis nemt, og ligesom, når man på torsdag, så kan jeg <laughs> så kan jeg komme af med det her et sted, hvor at, at det bliver taget godt imod. Og, mm. og sådan, så, så jeg har følt mig meget Tryg i at være utryg mm. på en eller anden måde. Og det er jo store ord, synes jeg da. Ja, ja det er det virkelig dejligt. Ja. Kan du? Ja. ja. <laughs> jeg ja. ved ikke, om det er det rigtige sted at gå hen nu, men jeg fik bare lyst til at vende tilbage til noget af det første, du sagde. Altså som var der og du var omkring de der ni år, og det var ligesom, du var på vej ned ad et spor, som lød lidt som underspisning. Mm. Og så kom i godsøjen hjælpen. Mm. som du nu ser tilbage på, lyder det som om som en uhjælp på mm. en måde. Ikke? Kunne du prøve at fortælle lidt mere om, hvad det var, der blev gjort, og hvorfor det egentlig ikke var en hjælp, selvom vi jo forstår i dag, at intentionen var rigtig god, mm. og sandsynligvis igen lidt, som vi snakker om før, er noget rigtig mange vil kunne genkende. Ja, altså, øh, ja, jeg, vil, jeg vil starte med at sige, at jeg, det siger jeg altid til, til både sådan venner og familie, og sådan noget, at altså, jeg blamer ikke nogen i det her, fordi man... Man agerede som man gjorde Og der alle har gjort det med gode intentioner øhm, Men, øh, men da, jeg, da jeg ligesom Ikke ville spise Der, øh, der blev jeg sat øh, øh, Under overvågning Eller hvad man skal kalde det Så i min kvarter, Der sad der en lærer og sørgede for at, at jeg indtog Min madpakke øhm, Og øh, det tænker jeg nu ikke har været så hensigtsmæssigt, fordi det blev meget altså tvangsspisning, og, og tvangsspisning er det, jeg har lidt rigtig meget under her i de senere år jo så. Altså, så det, det, det har på en eller anden måde sat kilen til at, at, at starte en anden form for spisemønster, og det var så vidt, jeg husker, en kort periode, jeg ikke ville spise, fordi der blev ret hurtigt sat ind, og jeg var også undervægtig, og så, så er det bare som om, så har der lige været nogle år, hvor det har været almindeligt, og så er det så er det gået over i den anden øh, boldgade. Øh, med, ja, har skjult mad og spisninger. Og havde også dengang nogle ritualer med nogle bestemte madvarer efter skole og, og sådan nogle ting. Ja. Ja. Hvor meget har du fornemmelse af, at dine forældre har vist noget, eller ville gøre noget, eller har prøvet at gøre noget? Jamen, der er jo blevet prøvet at, at gøre noget. Jeg er jo gået til, til sundhedsplejerske på skolen, til vejninger, har fået kostplaner, og aftaler mellem hjem og skole med, hvordan det skulle fungere. Jeg har altid skulle bevæge mig på en eller anden måde, gå til en sport, eller, eller noget. Så på den måde er der blevet gjort noget, og jeg har faktisk jeg er begyndt at snakke med mine forældre lidt om mm. det her med hvad der egentlig er foregået, og hvad, hvad, hvad de har set. Og, mm. og, og de, har ikke, de har ikke været klar over, at jeg har haft de her skjulte spisninger og sådan noget. Det er ikke, det er ikke noget, de har, har opdaget. Jeg har været ret god til at, at skjule det. Og det er de fleste jo. Det er mere ja. det, der kan være meget fint at få frem. Ja. Altså, at de fleste omkring en vil jo gerne hjælpe, om det så er skjult spisning, eller om det er opkastninger for eksempel, ja. så er det jo meget sjældent noget noget som familien overhovedet ved. Mm. Mm. Og også fordi det er jo ikke det første man ligesom tænker. Altså nu havde jeg noget med krydderboller for eksempel, øhm, hvor jeg hvor jeg spurgte min mor, lagde du aldrig mærke til, at der når det så blev weekend for vi fik kun krydderboller i weekenden, at, at, at så manglede der en halv pose. Så nej, det har hun aldrig lagt mærke til, hvor jeg også tænker nej, men ville man også tænke, der mangler en halv? det er nok min 12-årige, som har siddet op på værelset og spist dem i skjul. Mm. Altså det tænker jeg ikke er det første sted, man går hen, så på den måde har jeg også svært ved ligesom sådan at lægge skylden et sted, fordi det ville heller ikke, hvis ikke jeg vidste så meget om det, som jeg gør nu, fordi jeg oplevede det på en krop, så var det heller ikke det første sted, jeg ville gå hen sådan tankemæssigt, at mm. hun sidder jo nok efter skole og, og spiser krødderboller. Altså, ja, eller hvis hun gør det, at hun ikke burde... Altså det der med, at man kunne yeah. også godt tænke, jamen hvis hun er sulten på krydderboller, ja. altså sig selv hvis man ser at der ikke er ja. så mange tilbage, så er det vel fordi hun har brug for det, ja. eller havde lyst til det eller det var godt. Ja, okay. så måske med underspisningen i ikke så ja, ja. tænker man nok også, "Ej det er dejligt, mm. hun spiser ja. i ja. det ja. Vi har overstået det ja. kapitel på en måde, ja. som der var tidligere Det er jo så komplekst og svært altså, mm. at, at nå at opdage, mm. indtil man kommer til uh, bagklogskabens ulidligt yeah. uh, klare lys, som man jo ikke har et fuldstændigt billede over, ja. fordi I har jo helt forskellige opfattelser af hvad der skete mm. mm. Fuldstændig, ja Hvordan har det været at kunne snakke mere med dem om det nu? Øh, jamen det, altså, det, er jo, det er jo rart, synes jeg, at kunne, kunne åbne op, og, og også fordi ja, den jeg nu har jo sådan testet lidt af, eller hvad man skal sige, på Celine, så, øh, så, så øh, jeg føler mig tryg nok i, at hvis ikke det, og det gælder ikke kun min familie, men sådan generelt, hvis jeg snakker med andre om det, hvis jeg ikke bliver mødt med forståelse, hvilket jeg ofte gør, vil jeg sige, det er de færreste, der egentlig dømmer en på det, øh, at, at så så det også okay, fordi at der kan være mange grunde til at, altså, at man ikke forstår det. Mm. Øh, og det. og jeg forstår godt at man ikke forstår det. Ja, de ved ikke bedre, mm. hvis Nej. det er en som dømmer en. Mm. Mm. Præcis, og ja. jeg har jo heller ikke selv vidst bedre eh, til for få år siden, så, øh, så, så det er også okay, at man måske ikke helt forstår, hvad det egentlig går ud på det der, ikke? Og det der med at dele det med sin omgangskreds, det har også været lidt et, et samtaleemne vi har løbende har haft, ikke? Mm. Øh, hvor vi har overvejet at gå hvordan skal man sige det? Hvem skal man sige det til? I hvilken grad skal man, hvor skal man starte? Ikke? Hvor det måske er kommet meget gradvist egentlig, hvor du nøje har udvalgt, okay, hvem vil jeg gerne sige det til som nogle af de første, og hvor meget vil jeg gerne have, de skal vide til at starte med, ja. og så langsomt kunne åbne mere og mere op, øhm, så man ikke behøver at fortælle alting til alle på alle tidspunkter. Ja. Men at det er okay at være lidt mere picky omkring det, fordi det er sårbart, og også gerne vil vide, at det lander et godt sted. Ikke? Mm. Jo, så har vi også snakket meget om det der med, at hvis der så er nogen, som, hvor man måske ikke lige synes, eller et tidspunkt, hvor man ikke lige synes, at man har lyst til at snakke om det, så finde nogle gode vendinger, man kan bruge der, hvor man lukker den ned, uden at, at virke sur eller afvisende. Ikke? Så det der med hele tiden selv at have lov til at bestemme, hvornår og hvor meget vil jeg egentlig dele, det har vi snakket meget om ja, det er også. ikke en pligt, at du skal Nej. dele alt med alle, Nej. også det med at huske, hvad er formålet med det, altså sådan, mm. og hvad gør det ved mig, mm. altså fordi det jo også kan vække øh, mange følelser lidt afhængigt ja. af, hvor man er i processen. Ja. Præcis. Giver det god mening? Mm. Jeg tænker at måske, at det giver mening at snakke noget mere om, sådan hvad vi konkret har gjort. Mm. Mm. Øhm, så jeg tænker, at noget af det første, vi gjorde, det var at skabe nogle lidt mere sådan, mekaniske spisemønstre. Jeg ved ikke Tina, kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvordan yeah, det var? Det var en spændende tid. <laughs> øhm, jamen, vi gjorde det, at øh, jeg satte faktisk en alarm på min telefon. Jeg tror, den ringede seks eller syv gange om dagen, hvor jeg skulle spise. Og det, det kunne være alt fra en marsbar til et æble til skulle rigtigt måltid med. Altså en, en frokost eller et eller andet. Øhm, simpelthen for at vinde min krop til, at det var okay at spise. Ligegyldigt om klokken var 8, eller 11, eller 15, eller hvad den var. Det har jeg jo haft meget med, kvæg alle mine diæter. Med faste og så videre. Øhm, og øh, ja, det der med altid at have mad på sig, eller ved sig, øh, gjorde vi meget ud af. Så jeg spiste på bestemte tidspunkter, i jeg ved ikke hvor længe, en måned eller halvanden tror jeg, og kørte det sådan rimelig stringent ind til, at, at, at det lidt kommer af sig selv at jeg spiste, når jeg var mm. sulten. Og hvad, og det, ah, ja. Jeg, og hvad, jeg ved det godt. <laughs> hvad gav det dig, at det var mere mekanisk? <clears throat> øhm, og noget, du ikke sådan skulle skulle mærke efter hele tiden, om du havde lyst til at spise? I starten var det angstprogærende. Mm. Øh, netop fordi, at, at med alle de... altså det, Når man har været på så mange diæter, er der jo lige pludselig rigtig mange regler. Alt efter, hvil, altså, hvilket mindset man lige sådan... Øh, i går så en vælger at være i, fordi det er jo ikke altid noget, man vælger. Øhm, så der er rigtig mange regler, der er rigtig mange ting, der er forbudte, eller rigtig gode, og hvis man ser på det med, med det ene øh, sæt briller, så er det sundt og godt, mm. og hvis man ser på det med det andet, så er det usundt, så der har jeg været rigtig meget angstprovokation i, lige pludselig, at skulle på den måde gøre alt til at på alle tidspunkter og ja. spise efter kl. 20, og <laughs> inden kl. 12, og <laughs> ja. Alle de der ting, som... Ja. Jeg kunne huske, vi lavede, vi lavede en øvelse, hvor du skrive alle dine sådan, madregler ned, og alle ja. dine forbudte fødevarer. Ja. Og mange af dem, de gik jo lidt mod hinanden egentlig. Ja, det gjorde de. Blandt andet noget med noget ost. Ja, ost har været en svær ting, fordi det, det findes jo i øh, alle mulige uh, light og mild, og øh, alt muligt. Og, og efter jeg havde været på så mange diæter, når jeg tog keto-øjnene på, så var ost en rigtig god ting, og når jeg tog nogle andre øjne på, så var det en virkelig dårlig ting, så altså, mit forhold til ost og mange andre ting mm. <laughs> øhm, var helt altså, helt skørt, øhm, fordi den ene dag var det en god ting, og den anden dag fik jeg virkelig dårlig samvittighed over at spise det, øh, fordi mit hoved simpelthen var så ja, forskruet over alle de der Forskellige... Ja, så til sidst så kunne du egentlig ikke engang gøre det godt nok. For Nej. Det er lige meget hvad du gjorde, sat på spidsen selvfølgelig, ikke? Mm. så ville der være en eller anden regel, som du ja. kom til at overskride. Ja. ja. Og det ja. var ned til meget. Altså frugt, altså ting, som man jo sådan, i det store billede ville tænke var sundt. Det kunne da også være noget galt med, fordi der var frugtsukker i. Og, altså, sådan, så det, det var virkelig rigtig meget, eller rigtig mange madvarer, som havde både gode og dårlige sider. Og hvad skal man så? Altså, så føler man sig fanget i, når man ikke vælger en ligesom, sti at gå ned i, men lige mm. pludselig, at, at hele butikken er åben, og man må bare vælge fra alle hylder. Ikke? Det er angstprovokerende. Mm. Klart. Ja. Ja. Men også, det kan jo være svært, når reglerne både er mange, men også modstridende, fordi det netop bliver lidt resultatet, som Selina siger. Så uanset hvad du gør, kan det aldrig være nok, mm. fordi der er altid en eller anden regel, man bryder. Ja. Øh det er jo ja, det er et vanskeligt sted at stå, men madregler tror jeg, der er noget, rigtig mange kan kende. Og det kan jo godt være ubevidste madregler. Mm -hmm. altså sådan, og i træningsverdenen også bare, i sin helhed, er der jo vildt mange regler. Kulhydrater skal være i forbindelse med uh, træning, og skal det være hurtigt eller langsomt, mm. og hvor mange måltider skal man have mm. osv. Mm. Var der en tanke i øvrigt med det her, lige 6-7 gange om dagen? Øhm, jeg, tror ikke, var det jeg tror måske, det... Uh, det jeg passede det. i din hverdag? Ja, <laughs> altså, jeg tror lidt, det er mig selv, der har sat op, okay. at det, det ville det var jo passe. Det Vi gennemgik få. sådan, ja, men hvornår ville det så passe med før og ja. efter arbejde og den første pause, og, sådan, og så var det der omkring. Det er mere sådan, apropos madregler, så kunne der jo godt være nogle lytter, som sidder og tænker, nå, ja. <laughs> det er I kommet frem til for at holde blodsukkeret, ved at spise ofte, der er det jo bare vigtigt at understrege, at det overhovedet ikke var formålet. Det tal kunne lige så godt have været tre, men formålet var, at det skulle være mekanisk mm, yeah. i en periode. Ikke for evigt, Nej. men i en periode for at netop nå at opdage, hvad gør det så, når man ikke, som et mønster i hvert fald, kunne være skiftevis, sulter sig selv og overspiser sig mm, yeah. Ja, fordi det var lidt det, vi gerne ville prøve at arbejde væk fra. Fordi Signe, du havde jo også en god følgeven, der hed Patricia. Ja. Kan du prøve at fortælle lidt om Patricia? Patricia, ja. Øh, jamen Patricia, det er jo øh, det, som min spiseforstyrrelse hedder. Hun har fået et navn, øh, og det, det gjorde jeg, fordi at det var lidt nemmere at forholde sig til. Øh, altså, det, jeg har også et, et billede af, hvordan hun ser ud. og sådan. Altså, hun, for mig er hun et rigtigt menneske som andre bare ikke kan se. Øhm, og øh, og det, det gør det bare lidt nemmere at forholde sig til at øh, min spiseforstyrrelse eller Patricia ikke som sådan har noget med mig at gøre eller altså jeg kan adskille mig fra det og sige det er ikke det er ikke så meget en, en del af mig. Så når når spiseforstyrrelsen sagde noget, så kunne jeg bede Patricia om at holde kæft. Ja. Altså, og måske hurtigere opdage, det. Yeah. altså for eksempel yeah. nu er jeg i gang, nu er Patricia i gang med rutinen på yeah. McDonalds, Men yeah. lige en gang. Yeah. Og så er det nemmere at sige, er det noget, jeg skal bestemme, mm. eller er det noget Patricia skal bestemme? Og det er aldrig noget Patricia skal bestemme. Det, det var bare lidt nemmere at få det, få det adskilt på en eller anden måde, så kunne jeg kommunikere med hende i stedet for at det føltes som sådan en, en del af mig, altså som så jeg skulle mm. sidde og skændes med mig selv. Mm. Om hvorvidt jeg skulle det ene eller det andet. Mm. Jeg tror også for mange er forbundet måske med, når man så ikke føler en succes med det, at man så selv er en mm. fiasko. Mm. Mm. Eller hvorfor kan jeg ikke bare tage mig sammen eller have den ryggrad, som mm. du snakkede om tidligere i ja. dag, men netop at adskille det ja. øh, fra en selv. Ja. Noget af det, vi snakker om, det var jo også, at når du ligesom gik med på Patricia's idéer, mm. enten det så skulle være overspisning eller underspisning, så bevægede du dig også længere væk fra dit eget mål, jo, og for der, hvor du så ligesom ud i fremtiden, at der vil du gerne hen. Mm. Men når du i højere grad ligesom, prøvede at få vendt ind mod dig selv og tænkte, sådan, okay, hvordan vil jeg gerne prøve at agere i det her, så var det meget mere i overensstemmelse med de værdier, og i overensstemmelse med der, hvor ligesom, forløbet skulle ende på mm. et tidspunkt. Ikke? Yeah. Så det var sådan lidt en, en måde at veje det op imod og sige, sådan, okay, så tager det her mig tættere på min målsætning, eller bevæger jeg mig egentlig længere væk fra min målsætning, hvis jeg vælger at gøre det her, som stemmen siger til mig. Yeah. Og så er det jo også altså, det der med, at vil, vil, jeg, vil jeg gøre det, som Patricia fortæller mig, jeg skal gøre, hvis det var et fremmed menneske, der stod mm. over for mig. Og der vil mit svar altid være nej. Altså, det det, det der er der ikke andre, der skal blande sig i. Mm. Så, så det skal hun heller ikke. Og det betyder ikke, at hun aldrig vinder. Det, det gør hun, og det, hun gør det heldigvis øh, færre færre <laughs> gange nu. Øhm, men men det, det, det har bare på en eller anden måde gjort det lidt nemmere at kunne, kunne træde ud af af spisforstyrrelsen på en eller anden mm -hmm. måde. den er her ved siden af mig, så kan jeg bedre skubbe den til side eller tage mm. en samtale med den mm. og op på den måde. Mm. Altså videre. hvis nogen synes det lyder mærkeligt derude, <laughs> så vil jeg sige at det er faktisk meget tæt på, hvis ikke helt konkret, en teknik man også vil bruge i ACT, mm. altså acceptance and commitment therapy, hvor man prøver at gøre det mere tydeligt når man kommer ind i nogle af de mønstre, som man egentlig ikke er interesseret i, eller som man har identificeret som ikke hjælpsomme. Og det kan være, at man netop giver den tanke, følelse, handling et navn. Det kan også være, at man synger det som en fjollet melodi, eller ser det på en skærm foran sig, eller på anden måde netop prøver at gøre sig selv opmærksom på, at man er på vej ned ad et spor, som ikke er hjælpsomt. Og det kan godt for nogen føles lidt fjollet, når man lige hører det første gang, men for rigtig mange mennesker er det faktisk hjælpsomt, fordi vi har kun brug for et lille splitsekunds opmærksomhed og nærvær til at opdage, nå nej, mm. det er faktisk egentlig hverken mig eller den vej, jeg gerne vil. Mm. Yeah. Altså, jeg så snakker meget om det her choice point, ikke? Man kan ligesom snakke om, at man er blevet hugt, altså om tankerne har ind på krogen, og man følger ned ad den tankerække, som de ligesom fortæller en, man skal gøre. Eller man godt kan uh, unhugte sig fra det, og ligesom hoppe af krogen igen, og så vinde det ind imod sig selv igen, mm. og finde ud af, hvordan man gerne selv vil i det. Yeah. Men det kræver jo, at man opdager, at ja. man overhovedet <laughs> ja. og der kan det her med, hov, vent lidt, det er sgu da Patricia, ja. det kan være en meget effektiv måde, mm. øh, for nogen i hvert fald. Og det, jeg, altså, jeg bruger det jo også stadig, når jeg, når jeg begynder at, at tænke, åh, oh, er jeg nu på vej over i en overspisning, og så kan jeg sådan bedre nu mærke efter, altså, spørge mig selv, er det mig, eller er det Patricia? Og nogle gange er det jo mig, så er det jo, mm. for, fordi jeg bare har lyst til at spise det, der mm. står foran mig. Øhm, så på den måde er det også nemmere nu at afveje, at nej det er faktisk ikke en overspisning Det er bare, jeg har bare lyst til at spise det her så nu, nu gør jeg det, hvor før kunne jeg godt være meget i tvivl, og så blev jeg jo oftest overbevist om at det var en overspisning, fordi det negative ligesom varede højest er det forbundet med mere nydelse og mindre dårlig samvittighed når du så for eksempel kommer frem til, at det er faktisk fordi du har lyst til at spise det ja, klart, altså nu. klart. meget, altså jeg har sjældent skam over at spise noget nu. Dejligt. Øhm, altså det det er meget mere ja, løsbetonet, når jeg når jeg spiser. Men det er jo bare sjovt, fordi det kan jo være den samme mad. Ja, Ik? men altså, altså det der med følelsen omkring det kan være helt anderledes. Ja. Og det viser jo i hvert fald, synes jeg, der er i hvert fald udefra at i i den her altså vores forhold til Både det, vi gør, altså hvad vi spiser, mm. men også hvorfor vi gør det, altså hvad er drivkraften på noget bane, mm. kan nogle gange være vigtigere end hvad vi spiser. Mm. Men det er jo det, trænings- og sundhedsverdenen nogle gange er mest optaget af. Er det banan eller æble, mm. øh, som vil være det bedste, ikke? og ja. hvad med, hvor mange kalorier det skal være. Ikke? Mm. Ja. Har du sådan kunne mærke, hvor meget Patricia har fuldt dig igennem forløbet? Eller sådan, altså i sådan procentvis, bare jeg kan huske, vi havde en snak til at starte med, hvor det var sådan 50%, på den vil jeg gerne ligesom, få det bedre, men på den anden side så vil jeg også ligesom, gerne blive der hvor jeg er fordi det er tryghed ikke? Mm. og så langsomt så begyndte jeg ligesom, at tippe over til at der var flere og flere ting der snakkede for at skulle arbejde der væk fra Patricia mm. så har du ligesom kunne mærke hvordan hun har sig over tid altså hun, hun er der jo sjældnere og sjældnere øhm, og, og hun altså hun, hun har ikke nogen procentdel mere mm. i det øhm, altså jeg vil 100% videre, og, og, bare være mig. Hun skulle gerne ja. flytte helt ud på et tidspunkt. Øhm, så, så, på den måde øh, er hun jo blevet mindre og mindre, men, men altså, hun dukker jo stadig op ja. en gang imellem. Så det er sket meget kravvist i virkeligheden, ikke? Jo, det er det. Det, er det. det tror ja. jeg også, vi har snakket om nogle gange, at det er som om, at sån overnight er der et eller andet i mit hoved, der sådan lige har... Så det har været meget sådan i, i, I ryg, at, ja. at, at der er sket noget, ikke? Hvordan har det, altså sådan hele den rejse, du har været på, altså hvis vi tænker helt tilbage fra, at du var barn, til hvad du har været igennem, og til hvad du nu, hvor du står i dag, hvordan har det ligesom påvirket dig og oplevet, og hvad har det været for nogle oplevelser, du har haft, ligesom sådan, når det har føltes hårdest eller sværest, hvis man kan sige det sådan? Øh, altså jeg har jo haft perioder, hvor jeg har følt mig meget alene, øh. Jeg ved ikke, om sådan ensom er det rigtige ord, men, men alene øh, med tingene. Og, og så alligevel så er jeg aldrig, hvad jeg husker, blevet mobbet, eller ikke haft venner, eller, eller noget sådan. Så det, det er en meget paradoxal ting, at, at have venner omkring sig, og være øh, ja, vældig, og, og, og så samtidig føle sig så alene. Ikke? Det er nok mm. det, jeg sådan, der sidder mest i mig, eller hvad altså, Jeg kan huske bedst, øh, når, jeg, når jeg tænker tilbage på sådan min skolegang og, og sådan noget. Altså fordi du følte du stod alene med de problemer du havde. Ja. Altså... Eller fordi du var anderledes, mm -hmm. altså eller følte dig forkert. Jamen altså lidt begge dele, fordi jeg så jo anderledes ud end de fleste. Øh, jeg var jo altså klassens tykke pige, øh, meget af min skoletid i hvert fald. Øh, og så også også bare fordi at, at jeg gik med de her ting alene. Jeg tænkte jo netop at der er ingen andre end mig, der gør de her ting, eller har det sådan her, eller tænker sådan her. Æ, og så føler man sig meget, meget alene. Klart. Mm. Ja. Har det sådan afholdt dig for at kunne gøre ting i, i hverdagen, eller sådan i løbet af dit liv, at det ligesom have det her forhold til mad, eller have det her forhold til krop? Mm. Altså det tror jeg først er, er kommet sådan op i mine 20'er, at der er sådan er ting, jeg decideret ikke har gjort. Mm. Og det har mere været i forhold til min størrelse og i forhold til sådan hvad jeg synes min min krops fysiske formåen mm. var. Øhm, jeg synes ikke jeg sådan har holdt mig tilbage i forhold til øh, sådan ja. min krop på den måde. Altså mm. der, der føler, føler jeg egentlig at jeg har været ret normal mm. på trods af at at jeg har haft det her og har følt mig alene, så har jeg ikke følt mig udenfor. Mm -mm. Øhm, nu snakker du lidt der det vi snakkede om afsnittet med Josefine, at der var et eller andet forhold til sådan at frygten for at bruge sin krop eller frygten mm. for at komme til skade der resonerede. Hvordan var det sådan, at at skulle træne? Altså komme ind i et træningscenter og jeg stod der og yeah. vi skulle træne sammen personlig <laughs> ja. en personlig træner. Ja, personlig øh, træner. altså jeg har jo øh, altid gået i fitnesscenter on <laughs> øh, men øh, så, så fitnesscenter som sådan var ikke nyt for mig. Men den slags træningscenter var nyt for mig. <laughs> og hvad er det for en slags træningscenter? <laughs> ja, øh, jamen det der, hvor det var meget vægtløftning og styrketræning. Altså Jeg har jo gået i fitnessworld og sådan noget, hvor det er meget løbebånd og, mm. og alt det der. Holdtræning? Ja, holdtræning mm. og sådan noget. Øhm, så, så det var lidt, lidt nyt for mig at og, og komme der, hvor der også var nogle lidt større, <laughs> pumpede mennesker og sådan noget, men Altså alle mine fordomme blev jo fuldstændig, altså da jeg snakkede med det første menneske derinde, så altså, så, så, men, men jeg var lidt bange <laughs> først da jeg trådte ind, det var en ny verden for mig mm. at træde ind. Hvordan udviklede det sig så over tid at komme op i Vesterbronx? Jamen nu, altså smider jeg mig jo bare i sofaen, når jeg kommer der op og føler mig hjemme. Altså og det, det, er ikke træningen, det er bare, <laughs> når vi snakker, så er det i sofaen, og så træner vi bagefter. Ah. for det meste. <laughs> Måske Ej. kommer vi op. Ja, jeg er også den en, der kommer i god tid for det meste. Så. <laughs> ja, det er bare øhm, ja. jeg kan skulle skynde sig, men jeg tror, at der mange kan genkende det her med, upåagtet af, om det så lige er træningscenter, men at når man skal ind i en ny arena, ja. så kan det godt være intimiderende. Ja. ja det, men at meget ofte, så er det jo tanken om, Ja, hvor nyt og farligt det er, mere ja, ja. end det egentlig jo ja. bliver bekræftet ofte i hvert ja. fald. Ikke? Ja, og så havde jeg jo også den der knude i maven over, at jeg skulle ind og snakke om noget. Så det hele var ligesom nyt, og, og jeg var ligesom, altså, jeg tror, det var nok i virkeligheden ligegyldigt, hvilket lokale den jeg var trådt ind i. Mm. Ja. Og det var jo ikke bare ind at snakke om noget, som du siger nu. Nej. Det var sidste chance. Det var sidste chance, ja. Mm. Så, så jeg tror, det var det hele, men, men, men jeg havde lidt den følelse af, at lige så snart jeg trådte ind, så ville alle kigge på mig, fordi mm. nu kom der sådan tygt menneske der, og sådan, hvad, altså, Why even bother? Hvorfor er du her, ikke? Um... Og det er jo ikke en tanke, som bliver trukket ud af det blå. Det er jo, fordi der historisk set har været mm. sådan en tone altså blandt mm. mange mennesker. Og nok desværre stadig er det for nogen, hvis man kigger på det gennemsnitlige kommentarfelt på sociale medier, når der er en post, som omhandler et eller andet med vægt. Mm. Men det er jo nok som du selv siger, at hvis man kan ikke forpligte folk over evne, så er det nok, fordi de jo egentlig ikke helt forstår, hvad det er, de udtaler sig om. Okay. Jeg fik også lyst til at bare lige indskyde i forhold til det der med sidste chance, når jeg selv lige mm. øh, bragte op igen. Så var det jo kun, fordi du selv havde haft den følelse, hvor jeg jo igen bare lige, hvis du sidder derude, kan jeg og overvejer et forløb, eller er et forløb hos en. Det er aldrig sidste chance. Så selv hvis det ikke fungerer, så fortæller det jo generelt mindre om dig, og mere om den kontekst du er i, og der er altid andre og nye muligheder. Mm -hmm. Bare lige hvis man sidder derude og får den følelse. God pointe. Yeah. Ja. Mm. Og det kan godt føles sådan. Ja. Yeah. Men det betyder jo ikke nødvendigvis, at mm. det er sandt. Mm. Og det er heller ikke første gang, jeg har følt det sådan. Jeg har <laughs> følt, det var sidste chance mange gange. <laughs> Nå, det er jo en god pointe. <laughs> ja, det, det har jeg. Men, ja. men jeg tror, jeg havde det sådan nu, at øh, nu havde alle diæter fået en sidste chance. Mm. Mm. Nu var det noget andet, og hvis det så heller ikke lykkedes. Ja, så var det lige jamen. på bare bundet. Altså, hvad jeg gør jeg så? <laughs> ja. Hvordan har du det i dag? Ikke lige i dag. Nej. I dag i et større perspektiv. Ja. Ja. Øh, jamen, øh, øh, som jeg plejer til det går fint. <laughs> <laughs> og, og det er trækket på skulderen lidt ja. også, men det går fint. Det går fint og så den lidt længere <laughs> ja. Ja, men, jamen, det går rigtig fint altså det, jeg har aldrig haft det bedre i min krop og sådan øhm, ja, ro omkring hvor jeg er, fordi at, at, at jeg ved at det ikke her jeg er for evigt og det, det har ikke noget med at gøre sådan at, at når nu ved jeg at jeg skal tabe mig eller nu ved, det, altså min krop ændrer sig hele tiden og det sted jeg er i livet ændrer sig hele tiden og jeg har lært lidt mere bare sådan og, go with the flow, og sådan, at det kan godt være, at jeg ikke er tilfreds med alt lige nu, men det er jo så okay. Og nu stiller jeg et spørgsmål, som er et ikke-spørgsmål, fordi jeg ved, at du har en holdning til det. Ikke? Nu stiller jeg det alligevel, og så former du det, som du vil. I den klassiske fitnessforståelse, så må svaret på, hvorfor du har det bedre, jo være, at du har tabt dig. Øh, nej. Det, <laughs> nej, Nej, hvad? Nej. Og hvorfor har du det der? Nej, det har ikke, det har ikke noget at gøre at, med, at jeg har tabt mig. Øhm, det har noget at gøre med, at jeg har fået ændret mit syn på, øh, hvad man bør, være, øh, man bør være, hvordan man bør være, hvordan man bør se ud. Øhm, altså, Sline har jo fået overbevist mig om, at jeg godt må være her. Ja. <laughs> øh, uanset hvordan jeg ser ud og hvad jeg vejer. Og det, det, det er nok det, jeg har mere fokus på. Øhm, og så er det også, øh, som vi også har arbejdet med, det med at være neutral omkring sin krop. Jeg behøver hverken at elske eller have den. Den, den er her. Og, øh, og, og nogle dage er det rigtig godt, og andre dage er den her bare. Mm. Og, og det, altså, så jeg prøver at lade være med overhovedet at bevæge mig over i at have negative følelser omkring. Jeg må gerne have positive, men ellers så stopper vi ved midten. Mm. Øhm. Og det, det har hjulpet rigtig meget, at øh, ikke gå og banke sig selv i hovedet. Ja, det lyder som om, der er mindre kamp forbundet ja, med ja, det. Ja, det er, det, det, jamen det er der. der. Der er mindre øh, sådan indre kamp omkring, øh. mm. Nå, det må jeg også få fikset, og det skal jeg også se at få gjort noget ved. Så. Ej. Har du tabt dig? <laughs> øh, ja, det er mere bare, hvis man sidder derude som lytter, jo, så er det jo det, der ja. med, at for mange. Vil det jo være enten sådan, enten så har du tabt dig, og så er det derfor, du har det bedre. Mm. Og ellers, hvis du siger noget andet, end at det er din vægt, der gør det, så er det fordi, du ikke mm. har tabt dig. Ja. Men at de to ting kan jo faktisk godt være der samtidig. Ja. Du har tabt dig, men det er faktisk ikke det, der gør, at du føler, du har det bedre. Nej. Og det skal måske også lige tilføjes, at det første halve års tid, tror jeg eller sådan noget, mm. der tog jeg på i forløbet. Fordi at vi jo begyndte på det her mekanisk spisning, og jeg sultede ikke mig selv, og, og så videre. Så, så, så det, jeg har tabt mig, er faktisk det, jeg tog på. Så jeg vejer nogenlunde det samme, som da jeg mødte op første dag øh, hos Celine. Men har det helt anderledes? Har det helt, helt anderledes. Ja. Det er mere bare til dem, som sidder i hvert fald fitness-liderne ja. derude. Ja. Altså, man kan kalde det, ligesom at, at sige, at vægt og følelsen af, man har det, behøver altså ikke at hænge sammen. Og man behøver selv ikke at, at tage på, når man begynder at spise mere mekanisk. Det er meget individuelt, hvordan det som kommer til udtryk. Ja. Øhm, Mønstret var måske med dig, Tine, at du havde været meget restriktiv i en mm. periode. Ikke? Så det der med at begynde at spise mere regelmæssigt, øh, det gjorde, at, at du tog lidt vægt på. Mm. Og så var der en masse tilgængelige fødevarer lige pludselig, fordi vi arbejdede meget med dine forbudte fødevarer. Mm. Så du begyndte jo at have slik og chokolade mm. og popcorn hjemme i huset. Mm. Og der var en periode, hvor det var overvældende at have det stående hjemme i huset. Mm. Men relativt hurtigt, så vinder du dig jo til det. Ja. Så behovet eller øh, lysten til at overspise af det, når det endelig var der, mm. det bliver mindre og mindre over tid. Ikke? Jo. jo, fordi det skal jo også tilføjes, at, at, det, jeg så har tabt igen, det er, jo, altså, det er jo uden diæt, det er jo uden kostplan, det er altså, rent sådan, mærk efter, hvad jeg har lyst til. Så, så det er jo bare min krop, der, der, der først <laughs> har tilpasset sig, også. at hele, Slikbutikken var åben, så at sige. Og <laughs> man kunne vælge frit på alle hylder til, at så var det ikke spændende mere, så nu har den tilpasset sig igen. Øhm, så ja, så der har ikke været noget sådan decideret fokus på, på den måde, at jeg skulle tabe mig igen. Næ. Og det udspringer jo af dit ønske. Ja. Altså mere for ligesom at sige, det er jo individuelt. Ja. Og øh, for mange så tror jeg, at der ligger en meget større øh, sindslig ro mm. i at øh, finde ud af, hvad der giver en glæde, end hvad der står på vægten. Ja. Og hvis man sidder derude og tænker, jamen, jeg vil gerne tabe mig, så er det selvfølgelig også helt okay. Men man kan selvfølgelig overveje, hvilken vej skal jeg gå. Yeah. For at komme derhen. Er det mere kostplan, flere madregler osv det er nok ikke mm, mm. løsningen. Og altså løsningen. det der med, det kan også godt samme i, et eller andet omfang. Mm, der vil nok være nogle tidspunkter, det kan være, at du vil knytte et yeah. ord til det, Celine, hvor man skal vælge lidt i en periode. Er jeg i gang med at arbejde mere hen imod madro yeah. eller med vægttab? Jeg tror, man, man må være ærlig med sig selv og sige, hvor meget fylder de her tanker omkring øh, og vægttab og hvor begrænset jeg er jeg af det. Ikke? Fordi hvis man begynder at kunne sig som spiseforstyrret eller ned ad den vej, så vil jeg virkelig ikke anbefale, at man begynder at arbejde med et, et vægttab som det første. Så ville starten være at skulle arbejde med noget mere madro og få et mere neutralt forhold til mad, fordi ellers så er fundamentet for at kunne begynde at, ligesom at skrue på nogle knapper bare for usikkert mm. øhm, og for skrøbeligt. Øh, så det vi gjorde med Tine, det var også, at i starten så var det jo bare, bare i kurs øjne, madro. Og så kom vi på et tidspunkt til, hvor vi måske godt kunne begynde at kigge lidt på, okay, hvis vægttabet også er et ønske, hvordan kan vi så så gøre det, ikke? Mm. og så begynde at gøre det mere sideløbende. Ja, men det er jo et helt andet fundament at komme ind til præcis. den del af processen. Der er jo et noget. fundament i fra. Mm. Før var der ikke et fundament. Mm. Så det ville jo være alt for skrøbeligt, at vi skulle begynde at ændre på noget som Altså var der. Det er vel tættere på det, som mange i 2022 måske mere vil kalde sådan et selvkærligt vægttab. Altså, mm. Så hvis man endelig vil tabe sig, så skal det nok ikke være som en straf, mm. hvor mad er forbundet med udelukkende restriktioner, madregler og træning er noget, man gør for at fortjene at få noget at spise. Mm. Og så tror jeg også, det er det der med, at fokus ændrer sig. For jeg kan huske en af de første, i hvert fald inden for den første måned eller sådan noget, at jeg spurgte dig, tror du godt, at jeg kan nå at tabe 30 kilo, inden jeg bliver 30? Der havde jeg altså meget fokus på det der med at tabe mig. Selvom jeg var gået ind i det her nye, og, og, og sådan også tænkte, at jeg skulle gøre noget andet, så var, var jeg stadig rimelig. Mm. Øhm, jeg ja, besluttede, ja, besluttede på, at, at det der med vægttab var, var stadig noget, der var vigtigt. Nu skal jeg nok lige pakke det lidt væk, fordi nu fokuserer vi lige på noget andet. Men <laughs> det vil også stadig være fedt. Ja. hvor at du, du var meget neutral omkring det kan jeg ikke svare på. Altså det, nu er det lige noget andet, vi arbejder med. Jeg kan hverken love eller afvise eller eller noget, hvor at nu er jeg blevet 30. Jeg har ikke tabt 30 kilo, men det er, altså det er, okay, det er okay, det, rører mig ikke, sådan, som det ville have gjort for et år siden, hvor jeg ville have tænkt, det er godt nok også for dårligt, at du ikke har, altså nu igen har du ikke kunne fuldføre det, du satte dig for, og sådan, hvor at det, det, er helt, altså det er slet ikke fokus for mig mere. Det er fint, at jeg taber mig. Det er også okay, hvis jeg ikke taber mig. Mm. Det, det, det siger bare meget om, hvad, altså hvad der har rykket sig, ikke? At, mm. til at starte med var jeg meget, og kan vi begynde på, at jeg skal tabe mig. <laughs> Hvorfor tror du dengang, at, at det var vigtigt for dig at tabe dig? Altså, hvor, hvor kom ligesom den idé eller sådan det narrativ fra, at du skulle tabe dig? Øh, det, er jo, altså, det har jeg altid øh, fået at vide, eller altid, siden de der 13, 13 års alderen, at jeg var øh, for stor. Mm. Altså, jeg lå, jeg lå over kurven. Mm. Øh, og det er jo forkert. Så det var egentlig andres ønsker om, at du skulle tabe dig? Ja, altså, Ja, langt hen ad vejen. Der er også nogle ting, som vil være ret øh, fede i forhold til at tabe sig. For der er nogle ting, som er sværere, når man er større og tungere. Mm. Og det er jo bare faktuelt, at verden er ikke indrettet øh, alle steder til, til en af mine størrelse eller vægt. Øhm, men det er, jo, det er jo bare sådan en lavpraktisk ting, som jeg kan forholde mig sådan nogenlunde til at mm. når jeg er i bongbongland med niveau. så er der nogle ting, jeg ikke kan prøve, fordi at, jamen, jeg er for tung. Mm. Nå, okay. Så er der nogle andre, der prøver det med ham. Hvor det andet er sådan et eller andet, der bliver trukket ned over hovedet på mig, at det er fordi, jeg ser forkert ud. Mm. Øhm, og, og er eller, for stor. Er forkert. Ja. Altså, ja. Sådan person, det der med når og person på en måde flyder ja. sammen. Fordi det er jo ligesom, der er jo heller ikke noget som sådan i vejen for, hvis det var så, fordi du netop følte, at der er nogle ting, mm. som så skulle være vigtige for dig, som var sværere at gøre nu mm. blandt andet på grund af din vægt, at du så valgte at sige. Og derfor ville mm. det være vigtigt for mig at tabe mig. Mm. Først og fremmest ville det jo for langt de fleste nok være at tale om meget færre kilo, man gerne ville tabe, før man ville kunne mærke, at det var lettere. men det ville jo også være en helt anden type motivation, end... At se ud på en bestemt måde. Ja. Altså sådan, især hvis det er ud fra nogle idealer, som ikke er ens egne. Ja mm. klart Og det er, jo, det er også derfor, det er blevet nemmere for mig at affinde mig med, at jeg ikke hele tiden taber mig. Og det går lidt langsommere end det ellers har gjort, når jeg har. Altså, fordi det er nogle andre værdier, jeg går efter nu i forhold til at, at tabe mig. Altså det er ikke, hvordan jeg ser ud. Det er mere, hvordan jeg har det. Mm. Øhm, og, og, der, som jeg sagde tidligere, jeg har, det, altså, jeg har aldrig haft det så godt i min krop, som jeg har nu. Øhm, og har, har, ro i, at ja, den er, sådan, den ja. er. Dejligt. Ja. Ja, det er da dejligt. <laughs> har du nogle flere spørgsmål til eller hvor er du henne i, uh, i jeres rejse? Det ikke sådan, har der været sådan nogle aha-oplevelser, du har haft sådan undervejs? Mm. Må øjnepå. Ja, altså, altså, jeg tror rigtig meget det, som jeg sagde tidligere med, at at, at at du har fået frem i mig, at jeg gerne må være her. Det det var sådan lidt øh, må, jeg, må jeg gerne det. Er du sikker? <laughs> ja, er du sikker på det? Altså har har jeg talt om det. <laughs> altså er der andre der har været med til at beslutte det, fordi det det ja det var det var øh, helt ærligt lidt mærkeligt at skulle sådan forholde sig til, fordi jeg har nok altid været sådan tilbage trukket, og ikke ja, skal ikke frem i spotlys og sådan noget. Altså det, det var der nogle andre der havde mere belæg for at være. Det var Så, ikke mig. Siger du mens du er med i en podcast? Ja, men ting har jo ændret sig. Om ja, det der det. Det sjovt, fordi jeg, ja. det jeg var ved at spørge om før eller altså sådan tænkte det var det der med om du gerne måtte være her, altså specifikt i træningscenteret eller var det i større øh, perspektiv ligesom i livet? Jeg generelt set, alle, alle steder, så, det, så har jeg aldrig været den, der stillede mig forrest i køen. Eller sagde sådan, jeg kan også det her, jeg kan bidrage med det her. Jeg har altid sådan, når jeg, hvis der var nogen, der hævde mig ind og sådan lige, så, så gjorde jeg det der. Men det var måske mere mit pleaser i virkeligheden, der, der gjorde det ikke. Jeg har aldrig selv været sådan, øh, den der satte mig selv først og forrest og ligesom sådan, hvor det det gør jeg mere nu, det er stadig en øvelse, men jeg gør det mere nu, og jeg har mere tro på, at det må jeg godt. Øhm, ja, det var så. sådan en ret vild oplevelse lige pludselig. Det må faktisk godt være. Ja, det, var, <laughs> det kan jeg godt forestille mig. Ja. <laughs> ja. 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 Hvad sådan med træning har der været nogle og oplevelser med det og kroppen, og det og med at bruge den, og måske ikke være så bange for at bruge den mere? Ja, altså, øh, jeg er jo stærkere, end jeg lige troede, at jeg var. Øhm, og så var der jo nogle, nogle ting, som, øh, altså, som, som jeg ikke troede, jeg kunne, og så, altså det... det kan du huske, Ja, det kan jeg godt. Ja. Øhm, så startede vi meget lavt. <laughs> øh, jeg tænkte, det, det, altså, det kan min krop ikke, og det kommer den heller ikke til at lære, så vi kan lige så godt lade være. <laughs> altså, det var lidt den følelse, jeg havde, men så det der med at starte i det små, og så finde ud af, det kunne jeg faktisk godt, så kan vi godt prøv lidt højere, lidt højere og ja. lidt højere og ja, vi havde også vi kalder den tudeøvelsen. Ja. ja, kan du prøve at forklare den? Ja, øhm, jeg ved ikke hvad den, hvad hedder den i, i sådan altså noget rigtigt. det er med dem hvor du ligger og presser ja. Ja, ja, sådan et uh, dumbbell press. Ja, press. Præcis. Pris. Øhm, ja. Vi har nogle lidt andre navne til nogle af <laughs> <der. laughs> øvelserne. Øhm, og, og da jeg skulle lave den første gang der, der jeg, fordi at jeg, det kan jeg ikke. Altså det kan min krop ikke, og hvad hvis jeg taber den og får den i hovedet og, og alt muligt, så jeg må simpelthen altså, tårne trillede, mens jeg <låder> lå der. Og, men så efter et par gange, så havde jeg jo fundet ud af, at det kan jeg faktisk godt, og så godt putte lidt mere vægt på. Og vi kan ja, godt... du lavede den selv. Og... Altså, ja, jeg ja, så begyndte jeg at lave den, når jeg trænede alene og sådan noget. Ikke? Så, så der har helt klart været nogen, hvor jeg startede med at øhm, tænke, tænkte, du er vanvittig. Det kan jeg jo ikke. Altså prøv at kigge på mig. Og så har jeg gjort det alligevel og haft succes med det. Og det lyder som om, du har fået mere tillid til din krop også. Meget. Og jeg prøver også ting selv nu, som vi ikke har trænet, når jeg træner alene sådan. Om jeg prøver lige, og så nogle gange lykkes det overhovedet ikke, men hvad sker der så når det ikke lykkes? Jamen det, altså så det er fint nok, så lægger jeg tingene på plads igen og kommer videre, altså. Øhm, ja, så fordi... det er ikke noget stort nederlag, så det er noget, noget du prøvede, og så lyder det også som om, du har fået erfaring af, at hvis du øver, så mm -hmm. kan det faktisk også blive bedre. Ja, mm. ja. Ja, og så det der med, at man behøver ikke altid at kunne løfte det samme eller mere, som man gjorde sidst, altså det der med, mm. at, at i dag er bare en dag, hvor det kan, at så tager jeg noget af vægten af igen og gør det alligevel. Altså, så, så det der med, at, at det, det behøver ikke altid at blive mere og mere og bedre og bedre. Det er også helt okay bare at lige... Møde ind. Ja, tage et skridt mm. tilbage måske, fordi det, sådan er det lige i dag. Og sådan. Så ja, jeg tror sådan generelt, det er bare det der med mere ro mm. i det hele taget omkring krop, mad, træning. Ja. Dejligt. Ja. Mm. Hvis du kunne anbefale at sige noget til nogen, som sidder derude og lytter, og som måske kan genkende sig selv i, i din historie, hvad vil du så sige til dem? De skal snakke med nogen. Mm. Øhm, fordi det, det at sige det højt. Og gøre det virkeligt. Og ikke være alene med det. Har helt klart været det der har gjort. At jeg har kunne tage så store skridt. Som jeg har gjort. Altså det er det, det der har gjort det for mig. Så er der en masse ting vi har arbejdet med. Og, og som er blevet bedre. Og, men hvis ikke jeg havde sagt det højt. Til nogen. Så havde jeg jo stået samme sted som for halvandet år siden. Så mm. og, altså start i det små. Hvis, altså, hvis ikke man har mod på endnu til at tage fat i en coach eller øh, noget andet professionelt øh, hjælp, så start i det små. Snak med en, som man føler sig tryg ved, og hvor man føler, at det bliver modtaget godt. Så kan man arbejde sig videre derfra. Det lyder det som et rigtig godt råd. Er det øh, den afsluttende jeg synes, vending Det var for, øh? en god bemærkning. Altså <laughs> det, det, altså. ja, det synes jeg, der har været flere af. Men øh, de første fire minutter ville have været en lidt kort podcast. <laughs> Trods alt. Jamen øh, tak fordi du ville øh, være med til at fortælle om, øh, om din historie og dit øh, forløb også. Og tak til dig Celine, for jo øh, først og fremmest at have øh, været og rigtig dygtig i samarbejde med Tine, kan jeg høre, har tak. betydet meget for ja. det forløb, ja. I har haft. Og så sekundært for at være med i podcasten. Og så er det jo også meget fint, at du, <laughs> du vil det. Der. <laughs> som Bigum sagde, da han var i corona. Tak fordi jeg kunne komme. Eller, tak, fordi jeg kunne komme eller, tak fordi jeg måtte komme. Og til dig, Kære Lytter, som har lyttet med i den her klienthistorie nummer 12, bliver det efterhånden, så håber jeg, at du har kunnet finde noget inspiration. Ikke nødvendigvis, at du har skulle kunne spejle dig selv i alle de forskellige ting som Tina har sagt, men måske er der nogle elementer hvor du kan se det er faktisk lidt noget du også har oplevet, og selv hvis du oplever det lige nu, så kan det også godt blive anderledes. Vi vil selvfølgelig sætte stor pris på en lille anmeldelse i din podcast app, og ellers så må du bare have en rigtig dejlig